I mange af forsøgene, er det jævnstrøm, eller er det vekselstrøm, jeg kan bruge? Kan du se det? Det der sker, det er, at vi sætter jævnstrøm igennem, ikke? Jo. Så plus ligger så her, Ja. og sætter strøm til den der ende, ikke? Ja, Og den her. Ja. Det står ikke stille. Det er ikke bare den ene vej. Det står og drejer sig hele tiden. Hvis man forestiller sig, at den her kerne her... Det er egentlig ikke kun, hvor hurtigt du så bevæger den i forhold til spolen. Det også har meget at gøre med, hvor kraftig din magnet er, og hvor mange vendinger der er. Hvor mange ampere løber der igennem den gule spole lige nu? Ledningerne må ikke sidde oven i hinanden, og de skal ligesom, altså kan man sige, køre som... Hvad er et mini-elværk? Et mini-elværk, det er et lille elværk setup, der viser, hvordan man producerer strøm, eller altså hvordan man kan jo så ikke have det der med, hvor man forbrænder noget for at skabe, for eksempel for at bruge damp eller noget, det havde vi så ikke, der havde vi sådan en, hvad det nu hedder, sådan en strøm kommer ud af, ja. Men så var der nogle spoler med, og så viser det, hvordan vi kunne måle, hvor meget strøm der kom ud, og sådan, ja. Hvordan synes du, det er fysik på den måde? Jeg kan godt lide det. Jeg synes, man får meget større indsigt og forståelse for, hvordan tingene fungerer i forhold til, hvis man bare sidder og læser dem. Det er du sikker på? Ja, det er jeg ret sikker på. Det er en af de vigtige pointer af det her forsøg, ikke? At den der får det her til at dreje rundt. Tommelfingerreglen, så det her nordpol og det sydpol hernede. Og du så tager magneten og begynder at køre op og ned, så skifter du nordpol- og sydpolsfeltene inde i spolen. Ja. Jamen altså et fag som fysik, så kan jeg bedst lide at arbejde i grupper. For det har jeg ikke. Det er ikke sådan noget, som lige kommer allerhurtigst ind i hovedet for mig. Så det er meget godt lige at have en gruppe til, hvis der er noget, jeg ikke lige helt har forstået. Og så synes jeg også, at de forsøg, vi laver, at det rare med en gruppe, der er det også lidt lettere med en gruppe. Et metal, vi normalt forbinder med noget, der har noget med magnetisme at gøre, vel? Hvad er det for nogle ting, der kan magnetiseres? Der er 2 metaller. Jens og Mikkel, ikke? Hvordan er det at arbejde med noget virkeligt? Det er meget sjovere. Det er meget sjovt. Man kan bedre sætte sig ind i det. Hvis du sidder og læser for eksempel om mini-elværket, du kan ikke rigtig sådan se det foran dig. Men hvis du får lov at sidde med tingene og sidde selv og prøve at stikke kontakterne ind alle mulige steder, så kan du sådan lidt mere fornemme, hvad det er, der står i bogen. Så jeg kan helt klart bedst lige arbejde med tingene. Det vil sige, at amperen har altså noget med at gøre, ikke? Hvor meget den kunne løfte.